Yes, vi vil fortælle om skarvbestanden i Danmark, og det vil vi gøre ved hjælp af det kan vi opstille en differentialligning omkring, hvorfor vi så kan bedre beskrive skarvbestanden i Danmark på længere sigt. Og vi har fået opgivet en tabel, som vi så skal i opgave A, der skal vi så finde ud af, hvordan man kommer frem til den her figur, der står hernede, som er den relative væksthastighed per år. Ja, vi har opgivet nogle data her, som vi får se på næste side. Og de data, dem skal vi så prøve at få til at passe ind i den model, som vi har over til højre her. Den måde, vi får det til at se sådan her ud på, det er, at vi laver relativ vækst over antallet af reder. Den måde, at relativ vækst fungerer på, det er, at vi tager fra for eksempel år 0 til år 1, og så ser vi, hvor meget er det steget med præcis det år, og så tager vi så forholdet mellem de to tal. Det ser vi så her. Det samme gør vi næste gang fra 1 og 2, forholdet mellem de to tal, det ser vi så her. Så egentlig forholdet mellem år 1 og år 2 og år 2 og 3 fra år til år. Det er så relativ vækst. Og så er det lidt med konstanterne. Vi får så, når vi så laver den her reaktion, så har vi så fremtidig differentialligningen, altså sådan her ud. Hvor vi ser, at konstanten A, det svarer til den relative vækst, vi redder per tid. Vores B-værdi, det er den relative vækst i 1981. Altså hvor stor vækst, der er foretaget fra 1980 til 1981. Så man kan sige, at den her relative vækst, det er altså redder per år. Per år. Noget vi også kan se ved det her, det er lidt, der er noget vi selv kan se lidt skeptisk ved modellen, det er, at vi har så hurtigt en andet vi ligger på 0,4 i. Men ja, den her differentialligning, den vil så fortælle lidt om analytiske og nogle numeriske metoder, der er løsninger for. Yes, og der først så vil finde en analytisk løsning til, når der er gået efter der er gået 12 år, så er det efter sigende 33.900 reder. Og først der finder vi den fuldstændige løsning, og det gør vi ved at desolve den differentialligning, vi fik fra tidligere. Den ser vi lige her. Og så får vi den fuldstændige løsning her, hvor vi så mangler, altså hvor konstanten det kan være alle givne tal. Det gør bare, at det er forskellige løsningskurve vi får for det. Hvis vi indsætter den her differentialligning herover i graffeltet, så får vi de her linjeelementer, hvor vi samtidig kan, nu når vi har fundet de her, altså vi kan se, det her de giver et udtryk for, hvordan grafen vil se ud, lige meget hvilken konstant det er, vi indsætter. Men siden vi får oplyst det her med, at efter 12 år, så er der 33.900 reder, så kan vi så finde, så kan vi så isolere konstanten C. Og det gør vi så ved at indsætte 33.900 på Y's plads i den her, som er, den her funktion, det er antal reder. Det vil sige, den er jo desolve her, så det her det er bare antal reder per tid. Hvorfor vi så indsætter de 33.900 og de 12 år på T's plads. Og så får vi så 1298,23 som konstanten til de begyndelsesbetingelser, vi har fået oplyst heroppe. Og det giver så den her det giver så den her løsningskurve for differentialligningen, hvor vi kan se, at den topper i 28,3, og det skal jeg virkelig meget næste opgave, men det kan vi allerede tage nu, at den topper i 28,3 efter 28,3 år,
Og måden hvorpå vi finder ud af det, altså det her det er jo bare ved at indsætte et punkt, og så finde ud af, hvor der er den topper. Men måden hvorpå vi kan finde ud af det ved hjælp af matematik, det er ved at vi først differentierer udtrykket, før, det vil sige den her analytiske metode, analytiske løsning, den differentierer vi. Og så leder vi efter vandrette tangentlinjer, fordi så får vi et tidspunkt, hvor tangentlinjen er lige 0. Og der er så en vandret tangentlinje i 28,29. Men vi ved ikke, om det er et maksimum eller et minimum nu. Altså vi kan se på grafen, at det er et maksimum, men rent matematisk ved vi ikke endnu. Så derfor så leder vi lige efter, så afgør vi ekstremets karakter, og det gør vi ved at finde en tangentlinje inden de 28 år, det vil sige, at vi indsætter en t-værdi, der er under 28, og den leder så på 11.000, det vil sige, at den er positiv, og så indsætter vi en, der er efter de 28 år, den er så negativ 3.500. Og det betyder, at vi går fra en positiv tangentlinje, det vil sige en positiv væksthastighed, ind til det punkt her, hvorefter vi så får en negativ væksthastighed. Derfor ved vi så, at det er et maksimum, vi har at gøre med. Så det er altså hver år, ligesom, det er så 28,29. Samtidig, så kan vi lige finde ud af, det her det er jo kun et udtryk for den t-værdi. Det er jo bare en t-værdi, vi får udgivet her. Vi fortæller jo ikke, hvad årstal det er, det her det sker i. Der skal vi tilbage til vores tabel, hvor årværdierne her, det er antal år efter 1980. Så vi kan plusse den her t-værdi med de 1980, så vi kommer frem til det årstal, hvor det er, at skarvbestanden er det største. Og det er så i 2008. Vi skal desuden finde ud af, hvor mange reder der er på det her tidspunkt, og det gør vi bare ved at indsætte de 28,2879 ind i den analytiske løsning, som vi får frem til, altså løsningskurven med startbetingelserne f af 12 er 933.900. Det giver så et antal, altså et tal for, hvor mange reder der er på det her tidspunkt. Men siden vi er interesseret i, hvor mange fugle der er, så ganger vi så med 4,6, og det gør vi ud fra en funktion om, at der er 4,6 fugle per rede. Så vi får 786.439 skarve, når der er flest skarve. Desuden så kan vi også vise, at det altid, lige meget hvilke startbetingelser vi har, så vil den altid have et maksimum ind i 28,29. Og det kan vi ved at vi definerer den her fuldstændige løsning, som vi fik heroppe. Den definerer vi lige. Og så sætter vi den lige 0, altså vi leder efter vandrette tangentlinjer i den løsning. Men vi har jo to ukendte. Vi har både konstanten med t og t. Men alligevel får vi, at for at det her det kan få en vandret tangentlinje, så vil det altid ske i t er lige med 28,29, eller at konstant er lige med, hvilket også giver god mening for når vi gang med noget, hvis vi kan finde. Så det vil altid lige meget hvilke startbetingelser vi har, så vil vi få et maksimum i 28,29. Så kan man også gå ind og eksperimentere numerisk i den her model, vi har lavet. Og numerisk løsning, det er, hvor man fra 10 bliver givet til begyndelsesværdier til at lave en mulig løsningskurve. Og for eksempel har vi valgt at se på en kurve for begyndelsesværdien af 10.000, altså hvor vi starter med 10.000 reder. Og så kan man se, at de to kurver, den analytiske løsning, som vi har lavet herinde ved at indsætte punkterne i ligning, og på den måde lavet en løsning, og den numeriske løsning, det passer helt sammen. Og det er altså fordi den numeriske løsning, det er sådan et tilnærmende forsøg på at lave en løsning. Så har vi også valgt at se på, hvad der sker, hvis vi starter med 0,1 rede, og det svarer til mindre end 1 tid. Og så har vi først lavet den analytiske løsning her, og tegnet en kurve for den. Og så har vi, som sagt, så er der både den numeriske løsning her, og den analytiske løsning her, hvor jeg så kan se, at der er en fejl, og det har stået det samme, som der står herhenne.
Men man kan stadig se forskellen på de her to kurver. At den numeriske løsning altså ikke er helt lige så præcis som den analyse. Og udover det kan vi se, at der på trods af, at vi starter med en fugl, altså vil være med 1,2 grader i 2011. Og at, som Niklas viste før, at den er top efter 28 år. Hvis vi vil lave en procesevaluering, altså en diskussion og revision af modellen, så er det her først og fremmest afgørende at understrege, at hvis man under en egentlig anvendelse af den her model, så kan man simpelthen ikke komme udenom, at man skal have fingre ned i konteksten. Her mener vi, at hvis man for eksempel ligger ud med 0,1 rede, vi har 4,6 fugle per rede, så ved 0,1 rede har vi altså 0,46% fugl, altså under en halv fugl. Den er simpelthen i løbet af de her 28,3 år, altså der hvor kurven den begynder at vende og blive negativ, der vil en halv fugl, under en halv fugl, den vil simpelthen kunne formere sig til lidt over 6 fugle. Så hvis vi kigger på den her models anvendelse i forhold til et virkeligt fænomen, så vil det simpelthen ikke være muligt, at en halv fugl den kan formere sig til 6 fugle i løbet af de her 28 år. Efter 2008, efter de her 28,3 år, så vil redebestanden eller fuglebestanden den vil falde meget, og til sidst så vil den der uddø. Her der vil det være meget mere logisk, hvis der var tale om en logistisk vækst i vores model. Fordi at fuglen de burde ikke langsomt dø ud, men der formeringsantal det burde til gengæld langsomt aftage grundet for eksempel naturlige faktorer som en mangel på føde. Men i stedet for logistisk vækst, så ser vi herovre på vores graf, at vi har taget 2 punkter, et punkt i starten og et punkt i slutningen af grafen, og der kan vi simpelthen se, at den her graf her, den falder lige så hurtigt, som den stiger. Og hvis vi forholder os til virkeligheden, den virkelige verden, så vil det simpelthen, så er det en usandsynlig graf, den er ulogisk, den her graf her. Og hvis vi kigger på de forskellige grafer, vi har haft i løbet af den her fremlæggelse her, så kan vi se, at om vi starter med 0,1 fugle, eller om vi starter med 1000 fugle, eller om vi starter med 1 million fugle, så er det sådan set ligegyldigt, fordi at efter 28,3 år, så vil den her vækst, den vil vende, og så vil fuglene langsomt begynde at uddø igen. Og den falder lige så hurtigt, som den stiger. Så efter 28,3 år, om vi så starter med 0,1 fugle, altså efter 28 år, så er der kun 6 fugle, der skal dø i løbet af 28 år, eller om vi har 1 million fugle, og der er x antal fugle, mange millioner fugle, der skal uddø, så vil det kun tage 28,3 år for dem at dø igen. Så blev der i starten af vores opgave, vores problemformulering, der blev der antaget, at den relative vækst, den faldt lineært, men på grund af dårlig regression, der har vi en forklaringsgrad på 0,4, så giver det simpelthen ikke logisk mening at anvende den her model til at vurdere skarvbestandens fremtidige vækst. Dog så giver det god mening at anvende den her model til at kigge på skarvbestandens vækst inden for en kort tidsperiode. Så når vi går herop og kigger på vores givne data, så kan man se, at vores model den passer til nærmestvis på de her punkter her, på de givne data. Så vi kan altså godt bruge den her model til at kigge på skarvbestandens vækst inden for en kortere tidsperiode.